I 1943 flygtede vi til Sverige, men forinden da var vi skjult et par måneder her i København. Vi boede hos min onkels kollega, som havde en praksis på Østerbro. Her boede altså mig, min far og mor og min lillebror. Nu er vi på Grønholt station. Vi kom fra Helsingør hertil, og så skiftede vi, holdt der nogle taxaer. Men inden da havde vi jo siddet i toget, og vi måtte ikke sidde ved siden af hinanden, sådan at hvis for ikke at blive opdaget, at vi skulle ud og rejse. Og så kørte vi herfra med taxa til Ellekilde. Det var her fra Helsingør, vi kom, og den anden vej, det er mod Hillerød. Ja, vores flugt foregik jo om natten, fordi der var jo mindst, og der var dårligst og sigtbarhed for dem, der skulle spionere, og dem, der skulle finde ud og holde vagt over Øresund. Ja, herovre ser vi Sverige. Og der var jo de her patruljebåde, der sejlede frem og tilbage. Og da de var i deres yderposition, så blev der givet tegn til, at vi kunne sejle ud fra stranden. Vi roede jo de første kilometer ud, og så senere hen, så satte de jo motoren til. Og så i løbet af et par timer var vi over i Viken i Sverige. Da vi kom ned i båden, alle 8, vi var 8 der, og så fik vi et fiskenet lagt over os, så man ikke kunne se, at vi lå i båden. Den båd med det blå flag der, kunne godt minde lidt om den, vi sejlede i. Färjan är snart i hamn. Vi ber er vänligen att gå ner till Bildbäck igen. Sverige var jo ikke i krig. Det var fredeligt land dengang, men man var alligevel beredt. Man havde forberedt, blandt andet har man lavet en kanon herinde i, og det andet virker som et bjerg, så man ikke kan få øje på det. Og flere steder, og i Malmø har man også forberedt sig, hvis der skulle komme krig. Der blev oprettet en forlægning i Malmø, hvor min onkel Philip fik plads som læge. Det var altså flygtningen, der kom fra hele Europa. Vi er her i Viken, og det var hertil, at vi sådan cirka lagde til nede ved vandet der med vores robåd. Og så gik vi herfra videre op til en forlægning, altså et gammelt nedlagt hotel. Og der boede vi cirka 8 dage, og der blev man lægeundersøgt, og det var en karantæne, man kom til, inden vi fandt lejligheden i Malmø. Og så senere hen fandt vi jo en dejlig stor lejlighed.
hvor hele familien kom ind. På det her hotel heroppe, der havde vi jo min tantes søster. Hun kom op og modtog os og havde en hel masse tøj med, kan jeg huske, en hel masse tøj med til os. Vi kunne jo ikke rejse over med tøj og nogen ting, så vi havde jo ikke noget. Men det kom hun jo med, og så blev vi klædt godt på herfra. Den forlægning, vi kommer op til, har vi senere fundet ud af, er bygget op til en restaurant. Hvor meget var det betalt for rejsen? Ja, det var temmelig meget dengang. Det skulle nok have været noget omkring 40.000 eller sådan noget lignende, vi har givet. Og fiskerne ville jo ikke... de ville ikke rejse den ene dag. Vi var der i 2 dage jo. Og den første dag, så siger vi til dem, at hvis ikke der skete noget, de ville have forsikring for, at hvis det var, at fiskerne blev taget og blev sendt til Riesenstad eller andre steder hen, så at de fik en sikkerhed for deres liv. Men så ville vi gå ind på kompromis og sige, at hvis de bevarede hvis de kom godt hjem, så skulle vi have halvdelen tilbage. Det ville de jo ikke rigtig gå med til. De ville have det fulde udbytte hele tiden. Jeg har været 9 år, da vi kom til Sverige. Og så startede jeg jo efter et stykke tid, så startede jeg på Østerportskolen i Malmø, mens min storebror og lillebror gik i skole i Lund. Der blev oprettet en dansk skole. Men så fik vi jo sendt vores kufferter tilbage igen. Men da kufferterne kom hjem, dem fra fiskerne af, så var kufferterne tomme. Og sølvtøjet, det var væk, det som vi havde jo. Vi havde taget alle værdierne med og ting og sager, men de var altså tomme, da de kom. Men okay, vi slap jo, vi havde livet i behold.